Ja, vi må gerne tale om grundloven. Om grundloven? Jo, men du var specielt interesseret i det her med, at der var en dommer, der har måske rettet i grundloven. Ja, som vi har nemlig haft hængende på et opslag hernede. Ja. Som politiet nu har forbudt os at hænge op. I 1953 der fik vi en ny grundlov, fordi dronning Margrethe var førstefødt, og der var kun piger i arvefølgen. Det vil sige, at vi skulle have en dronning. Men i grundloven stod, at der skulle være en konge, så hun ville skrive grundloven om. Så laver man det store arbejde med at lave grundloven om. Så på bagsiden af 2. verdenskrig, der besluttede man sig så til, at Danmark kunne ikke deltage i offensive militære handlinger uden FN-mandat. FN opstod efter 2. verdenskrig. Så der kom en passus i grundlovens paragraf 19 stykke 2 om, at Danmark kan kun deltage i offensiv angrebskrig derude, hvis det er FN-sanktioneret. Men forsvar har man lov til. Man kan jo altid forsvare sig mod nogen, der kommer rendende. Klart. Det blev hermed skrevet i grundloven i 1953. Vi ved alle sammen, at Irak-krigen i 2003, den var ikke sanktioneret af FN. Det var Coalition of the Willings. Og Danmark var så en af Willings, som gerne ville være med. Ja. Anders Fogh Rasmussen. Men det var så i strid med grundloven. Fordi der stod det her i grundloven. Og det blev der så rejst en retssag omkring. Der var 5.000 danskere, der gik sammen i noget, der hedder Grundlovskomiteen. Og 24 eller 26 rejste sagen mod regeringen ved Østre Landsret over i Bredgade. Østre Landsret bestemte efter en del voteringer, og der var den nu gået til, jeg fulgte ikke så meget med. Jeg var en af de 5.000, vi havde været med underskrivet. Det hedder med intervenienter, hedder det med et fint ord. Østre Landsret bestemte, at vi havde ikke søgsmålskompetence, hedder det på dansk. Det vil sige, at vi havde ingen speciel grund til at føre den her retssag. Man skal have en grund til at føre en retssag. Man kan ikke bare føre en retssag. Så Grundlovskomiteen blev afvist med, at vi havde ikke søgsmålskompetence. Det skulle forstås på den måde, at vi havde ikke mere i klemme, vi 5.000, end resten af befolkningen. Så derfor havde vi ikke noget specielt at komme efter. Vi kunne ikke påpege personlige tab. Det er jo sådan noget økonomi. Lige så snart man har tabt 25 øre, så kan man føre en retssag. Vi synes dog, ære og værdighed også tæller, men det tæller ikke. Nå. Så gik den videre til Højesteret. Det var en meget principiel sag, jo. Og der gør den i sommeren 2007, blev det afgjort i Østre Landsret. Så bliver den sendt til Højesteret. I foråret 2008, mens sagen sådan set lå i Højesteret, der ændrer Jens Peter Christensen, højesteretsdommer, den yngste. Han var under 50 år, da han blev udnævnt til højesteretsdommer. Det er vist ret uhørt. De plejer at være ældre og mere, gavede, højere op i ranglisten. Ikke? Jens Peter Christensen, en kendt mand, der var god til at formidle til offentligheden. En gang var der noget, der hed Tamilsagen, som var en stor sag, der fik en minister til at falde, og faktisk en hel regering til at falde, fordi der blev snydt med oplysninger fra Folketinget. Og det formidlede denne Jens Peter Christensen, som dengang jo var professor eller et eller andet i jura i Aarhus. Han formidlede det åbenbart i medierne på en meget, meget folkelig måde. Han var god til at formidle det. Så han blev ret kendt. Han blev så udnævnt til højesteret, til dommer. Og han, Karnovs lovsamling, sådan en meter gule lovbøger om alt i det danske lovvæsen, men en privat samling. Ikke en juridisk, ikke en retskilde, som det hedder, når det gælder ind i retten. Så den retskilde, det er Karnovs lovsamling ikke. Men der undervises efter den. Den er ret vigtig, den betyder meget. Den er meget autoritær, selvom det er altså kun efter vores forestilling. Ikke? At man tror på den eller ej. Nå. Denne Jens Peter Christensen, højesteretsdommer, ændrer altså i foråret 2008 denne paragraf fra 1953 i grundloven om, at Danmark skal være tilknyttet FN for at kunne føre angrebskrig. Han fjerner den simpelthen.
Han fjerner den ikke inden for højesterets egne kilder. Det er retskilderne. Derfor har han ikke ændret grundloven. Men han fjerner den fra Karnovs lovsamling. Så han fjerner faktisk troværdigheden af Karnovs lovsamling. Det har jeg skrevet til Karnov Group, hedder det. karnovgroup.dk, måske .com, det kan jeg ikke helt huske. Har jeg spurgt, hvordan de har det med, at troværdigheden af deres lovsamling falder. Det har meget betydning for dem, det kan ikke tro andet. De er svaret lidt for blommet, sådan, hvad, jeg har nogle svar fra dem på mail. Hvor de sådan svarer lidt i øst og vest, ikke? Fordi at, som de jo gør, de taler udenom, ikke? Men jeg kan ikke tro andet, end at den alligevel sidder der og tænker, ja, vi skal passe på, at vores troværdighed skal bevares. Jeg har skrevet til de juridiske fakulteter, har jeg sendt mail til, hvem det måtte angå. Det ved I, at Karnovs lovsamling nu er blevet revideret af Jens Peter Christensen på en sådan måde, så denne paragraf er forsvundet. Ved I godt det? Skriver jeg ud til de juridiske fakulteter, når de underviser, så siger jeg, kan vi regne med Karnovs lovsamling, eller kan vi ikke regne med den? Det er mit formål at grave væk nedenunder dem, fordi når de ikke regulerer højesteretsdommeren, så må det jo være dem selv, der går ud over. Han er ansat af dem. I foråret 2010, skal jeg tænke mig om en gang, var det 10? I hvert fald et par år senere, så kommer højesteret så frem til en stadfæstelse af Østre Landsrets dom, at vi har ikke søgsmålskompetence. Så der blev aldrig ført nogen grundlovssag omkring Anders Fogh Rasmussen og Irak-krigen. Fordi først skulle de jo finde ud af, om vi overhovedet havde søgsmålskompetence, og det blev afvist. Vi havde ikke søgsmålskompetence. Så der aldrig blev ført nogen retssag om, hvorvidt grundloven blev overtrådt i forhold til Irak-krigen. Vi ved alle sammen, at Anders Fogh Rasmussen havde løg lodret. Vi ved. Men der er ikke ført nogen formel retssag, som stadfæster han løg lodret. Så derefter kunne han fortsætte med at være NATO-chef, ikke? Og styre dansk politik stadigvæk. Når man ikke gør op med løgnerne, så bliver man nødt til at gå efter dem, fordi ellers skal man gøre op med løgnen. Ja. Så nu er det løgnerne, der bestemmer, for vi vil ikke gøre op med løgnen. Og den løgn, vi i virkeligheden ikke vil gøre op med, det er jo 9/11. Det kommer det jo alt sammen fra. Det er jo den kæmpestore løgn, som vi ikke vil gøre op med. Jeg siger ikke, hvad der er sket 11. september, men jeg siger, de der ved, hvad der er sket, de har magt til ikke at fortælle det. Og de lyver. Vi ved det. Så vi hænger på den. Så man kan ændre grundloven. Ikke rigtigt, fordi den ligger der stadigvæk nede i højesteret, som den grundlov, der gælder retskilde. Men i praksis faktisk kan man altså... Vi har ikke nogen forfatningsdomstol i Danmark. Constitutional justice. We don't have forfatningsdomstol. Så vi har ikke en instans i systemet, der af sig selv kan gå ind og sige, at grundloven er blevet overtrådt. Derfor er vi som borgere nødt til at rejse en retssag. Og så får jeg at vide, at 5.000 danske borgere har ikke interesse i, om grundloven er blevet overtrådt. Hvem har så? Dem, der er i Folketinget, de rejser den ikke. Halvdelen af dem ryger jo med ud. Hvis Anders Fogh Rasmussen bliver dømt, så skrider hele lortet ud. Fordi de er medskyldige. Domstolen kan ikke selv gøre det. Så hvem skal gøre det? Der er ikke nogen, der kan sætte Anders Fogh Rasmussen for retten. Han er uden for demokratiet. Derfor har jeg holdt op med at stemme. Det stemmer ikke. Ja. Så det var om grundloven. Er der også mange andre, der valgte at gøre det samme? Og lad være med at stemme? Ja. Om et år er der jo valg igen. Inden for et år, så skal vi have valg igen. Og jeg gætter på, at det begynder snart at pible ud på Facebook med folk, der var en hel del, der brændte valgkort af for 3 år siden til folketingsvalg. Det gjorde jeg selv. Der findes en YouTube, hvor jeg står med et valgkort og brænder det af og forklarer, hvorfor. Har du set den? Nej. Brænde valgkortet. Så skriver det i YouTube-søgefelt. Brænde, B-R-A-N-D-E, brænde valgkortet. Yeah. Så dukker jeg op 2 gange. Jeg gætter på, at der godt kunne være, at der bliver sådan en slags offentlig demonstration, hvad skal vi kalde det, herinde på Slotspladsen, aktion herinde på Slotspladsen, hvor vi er rigtig mange, der står og gør det kollektivt. Det håber jeg. Fordi der er, vi vil ikke at stemme på dansk. Det hedder at afgive sin stemme. Jeg ved ikke, hvordan man skal oversætte det til engelsk. To vote, to give away your voice, siger vi jo på dansk. Apati. Hvad? Apati. Apati? Ja,
det har ikke lige noget med det at gøre, men det kan man godt sige. Når jeg så har givet min stemme, så kan jeg sætte mig tilbage i sofaen, så er det jo dem, der bestemmer. Så vi afgiver vores stemme til Folketinget. Folk siger ligesom, hvis du ikke stemmer, så har du jo ikke nogen indflydelse, ikke også? Det er lige omvendt. I samme øjeblik, du har stemt, så har du afgivet din stemme. Så jeg beholder min stemme, så kan jeg bruge den på gaden. Og det er jo der, demokratiet er. Demokratiet er ikke i Folketinget. Demokratiet er på gaden, arbejdspladserne, læreranstalterne, boligkvartererne. Det er der, demokratiet er. Det er derinde. De skal jo kun formidle demokratiet. Og de har ikke legitimitet, så der er ikke noget at stemme på. For det, du gør, når du stemmer, det er at sige, ja, det er jer, der bestemmer. Det vil jeg ikke. Ja. Jeg kan ikke stemme mere. Heller ikke blank. Så nogen siger, at du skal stemme blank. Fordi du anerkender systemet, men der er ikke nogen at stemme på. Det er en mulighed, men stemmeprocenten, der tæller de blanke med. Så hvis du afleverer en blank, så bliver du stadigvæk talt med som havende stemt. Ja. Så hvis man slet ikke stemmer, så bliver stemmeprocenten lav. Det kan de ikke lide. Det betyder, at demokratiet er i forfald. Og det er det. Ja. Du skal læse en bog, der hedder... jeg ved, hvad forfatteren hedder. Han hedder José Saramago. S-A-R-A-M-A-G-O. Saramago. Portugisisk Nobelprisforfatter, som har skrevet en bog om det forhold, at folk holder op med at stemme. Der bliver total panik. Problemet er her i Danmark, at vi som holder op med at stemme, det er os, der stemmer på venstrefløjen. Men alligevel vil det virke. Men Enhedslisten, de ryger fuldstændig ud, så er det ikke mere. Jeg kan godt være i tvivl en gang imellem, men jeg kan ikke give dem legitimitet. Det kan jeg ikke. Det kan ikke få for mig. Det kan jeg ikke. Nej. Ikke indtil videre. Fordi vi skal genkalde demokratiet. Det er ikke givet af Gud. Vi har haft demokrati så længe nu, så folk tror, det er givet af Gud. Sådan er det jo bare. Vi har da demokrati. Så. Okay. Mange tak, Rikard. Velbekomme, Rikard. Skal vi gå til de andre igen?